Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Sandhedens Stemme. Sandhedens Stemme, det er en del af Bibelskolen, som har over 5.000 sider, studier, emner og så videre på internettet. Et sted, hvor du kan gå ind og finde rigtig mange gode kristne ting. Det er ikke fra et bestemt trosamfund. Det er heller ikke, vi har ikke nogen kirke, vi har ikke nogen menighed. Vi arbejder kun på internettet for alle kristne, uanset hvilket trosamfund du end måtte tilhøre. Så er du lige velkommen til at komme ind og se på vores hjemmesider. Du kan se adressen her, bibelskolen.com. Og du behøver ikke at være bange for, at vi vil forsøge at overtale dig til at blive medlem af et bestemt trosamfund, for det arbejder vi overhovedet ikke med. Det er ikke vores opgave. Det jeg gerne vil fortælle dig om, det er de ting, som jeg begyndte på den første film. Jeg håber, du har set den, og hvis ikke du har, så vil jeg bede dig om, at du ser den, inden du ser denne her. Fordi det er ret vigtigt, at du har får det i den rigtige rækkefølge. Den her, det er så nummer 2 ud af 3, så der kommer altså en mere bagefter. De ting, jeg vil tale om, det har jeg allerede ligesom nævnt på den foregående film, det er klimaet. Søerne, de er begyndt at udtørre, og vi kan finde mange eksempler rundt omkring i verden på, at selv store, meget, meget store søer, hvor der har sejlet skibe på, og hvor der har været masser af industri osv., at det er udtørret, og det er ikke er mere. Det er klimaet, der har gjort det. Isen, den er begyndt at smelte, og det er der mange, mange eksempler på rundt omkring, både på Grønland og Polerne og mange, mange andre steder. Tørken, den breder sig. Der er rigtig mange mennesker, der i dag lider sult og nød på grund af tørke. Tørken, den breder sig. Men jeg kan sige dig, at det vil blive mange, mange gange værre. Der vil jorden, der vil sørge, og der vil visne helt bort. Himlen og jorden, de syner hen. Det er Herrens ord, og han siger, at der vil komme en tid, hvor der ikke kommer regn. Og det er hovedsagen i Europa og i Amerika, hvor det normalt regner på visse tider af året og med jævne intervaller. Men her vil komme en tid, hvor der ikke kommer regn. Herren har forudsagt det, og det er en profeti, som vi kan stole på. I disse år skal der hverken falde dug eller regn, før jeg befaler det. Det var på Elias' tid. På den tid, da var jordens befolkning også blevet så ugudelig omkring Israel, at kong Akab, han var jo med sin kone, sin dronning, Jezabel, nogle af de mest ugudelige, der fandtes på det tidspunkt. Og de havde trodset Herren. Og det var derfor, at Herren sendte Elias til kong Akab og sagde til ham, der skal ikke falde regn eller dug, før jeg befaler det. Når himlen den lukkes, og der ikke kommer regn, så er det på grund af synd. Og det er også på grund af synd i befolkningen, hovedsagelig i Europa, EU og USA. Også andre steder, ja, men det er hovedsagelig i EU og USA. Jeg har lavet andre film og andre studier specielt om disse ting. Så der kan du gå ind og se på, hvad eller høre, hvilke ting det er, at det specielt er problemet. Det er ikke umoral. Det er heller ikke, hvad skal vi sige, vold. Det er heller ikke terrorister. Nej, nej. Det er nogle helt andre ting, som Bibelen har forudsagt, vil blive årsag til, at der vil komme en tørke, som vi aldrig nogensinde har drømt om. Himlen, den vil
at nægte og give regn. Himlen bliver lukket, og det er Herren, der lukker himlen, så der ikke falder regn. Når der kommer hungersnød i landet, og der kommer pest og kornbrand, rust og græshopper og andre gnaver, ja, så vil det blive en forfærdelig tid. Det vil blive en tid, der er så forfærdelig, at vi slet ikke kan forestille os det. Og hvorfor? Fordi at vi har gjort nogle ting. Jordens befolkning, specielt i EU og USA, har gjort nogle ting, som er så meget imod Herren, at det forårsager en tørke udenlige. Elias, han oplevede det på grund af ulydighed. Josef, han oplevede det på kong Faros tid i Egypten. Der blev der forudsagt, at det ville komme 7 magre år med grimme køer, der steg op fra havet. Og så ville der komme 7 år, hvor aksen var tynde og afsvedende. Og der ville komme 7 år med hungersnød. En hungersnød, som vi aldrig nogensinde før har oplevet. I dag oplever vi hungersnød, ja, men den hungersnød, der ligger foran os, den hungersnød, Bibelen har profeteret og fortalt om, at der vil komme i fremtiden, den vil blive mange, mange, mange gange værre. Den vil blive mange gange frygteligere. Jesus, han siger det på den måde. Og jeg håber, at du tror på, hvad Jesus, han siger. Jeg kan acceptere, at du ikke tror på, hvad jeg siger. Det kan jeg godt acceptere. Men jeg kan ikke acceptere, hvis du ikke tror på, hvad Jesus, han siger. Jesus, han sagde, bed til, at jeres flugt ikke skal ske om vinteren eller på en sabbat. Ja, det vil blive sådan, at vi er nødt til at flygte for de problemer, der kommer. Der skal være en trængselstid, som ikke har været med til fra verdens begyndelse. Tænk på det, kære ven. Vi har haft mange trængsler, vi har haft mange problemer. Det har været mange svære tider, både med hungersnød, jordskælv, orkaner og mange, mange andre naturkatastrofer. Det har også været med menneskeskabte katastrofer. Og han siger videre her, Jesus, at der vil heller ikke komme en sådan. Og det vil endda blive så slemt, at hvis ikke de dage, de bliver afkortet, hvis ikke tiden bliver afkortet, så den var kortere, så vil intet menneske blive frelst. Men for de udvalgte, for dem, som i tide har vist, at de virkelig tror på Jesus, at de virkelig ønsker at følge ham, der vil dagene blive afkortet. Herrens udvalgte tjenere, og det er nogen, at Herren selv har udvalgt, det er ikke nogen, at hverken jeg eller præsterne eller paven eller nogen som helst andre har udvalgt. Nej, det er nogen, som Herren specielt har udvalgt. De vil forkynde disse ting, hvornår himlen bliver lukket. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke fortælle dig. Jeg kan bare fortælle dig, at det sker, at det vil ske. Jeg kan også fortælle dig, at alt er klar til, at det kan ske. Men Herren i sin store nåde og barmhjertighed, han trækker tiden ud. Han giver dig og mig mulighed for at omvende os og helt og fuldt overgive os til Herren, således at vi ikke skal være blandt dem, der omkommer. Og derfor er det vigtigt, at du i dag vælger, hvem du vil tjene. Hvis jeg er imod at dyrke Herren, så vælg i dag, om I vil dyrke de guder, som jeres fædre dyrkede på den anden side af floden. Jeg og mit hus vil tjene Herren. Ja, jeg håber også, og jeg beder om, at du også vil tjene Herren. Og jeg kan sige dig en anden ting, det er, at alle vil få mulighed for at høre den sidste advarsel. Jeg har jo fortalt dig, at Herren, han vil udvælge sine tjenere, som kan gå både til konger og præsidenter og til almindelige mennesker og fortælle om de ting, der vil ske. Men, kære ven, ligesom det var i fortiden, således vil det også være i dag. Jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt over, hvor mange der virkelig troede på, at Jesus ville blive født. Ikke ret mange. Og dem, som man forventede, jødefolket, som virkelig skulle have kendskab til det, og som
virkelig skulle kende, hvornår det ville ske, de vidste ingenting om det. Det var nogle fremmede, det var nogle mennesker, som sådan set slet ikke var kristne. Det var dem, nogle ganske få stykker. Om der lige nok det var tre, eller der var flere, det siger Bibelen ingenting om. Den siger bare nogle. Og det er ligesom i dag, nogle få vil lytte, men de fleste, det store flertal, vil ikke høre på de advarsler, der i dag kommer. Hvor længe vil I uerfarne være uerfarne? Hvor længe vil I spottere ønske spot og have kundskab? Vend jer om, siger Herren. Han tigger og beder dig om, at du vil vende om. At du vil undersøge, om den tro, du har, om den er i overensstemmelse med Bibelen. Undersøg, om det, jeg her siger til dig, om det er i overensstemmelse med Bibelen. Ikke om det er i overensstemmelse med din trosamfund eller din præst. Nej, tag noget, der er mange gange sikre. Tag Bibelen og se, om det er i overensstemmelse med Bibelen. Se, om det passer med, hvad der står i Bibelen. Herren han siger her, at fordi jeg kaldte og I afslog, fordi jeg løftede hånden og ingen ville lytte, følte I noget hånd om alle mine råd, og ikke ville vide af min retlinje. Derfor lærer jeg, når jeres ulykke kommer, og når spot og rejsel kommer over jer. Ja, når tørken, som du aldrig nogensinde har drømt om, der kunne blive så hård, og når så mange begynder at dø af sult, også her i Danmark og i USA og mange andre lande, når de begynder at dø af sult omkring dig, når dine kære begynder at dø af sult, på grund af at der ikke falder regn, så vil du ønske, at du havde undersøgt disse ting ud fra en pålidelig kilde, nemlig ud fra Bibelen, mens der endnu var mulighed for det. Da de kalder, så vil du kalde på Herren, og så står der her, men jeg vil ikke svare. Og de vil søge mig, men de vil ikke finde mig, fordi de havde kundskab og ikke valgte at frygte Herren. Ja, til den tid, der ønsker du virkelig, at du ikke havde troet hverken på mig, dit trosamfund, din præst eller nogen som helst andre, men at du havde valgt Herren af Bibelen, at du havde valgt Bibelen, Jesu ord, og troet på det. Herren, han vil gøre disse ting. Herren har advaret dig igennem Bibelen, Guds ord. Han har også brugt mig som en redskab, som han på denne måde har givet dig denne advarsel. Jeg vil bede dig om, at du også vil lytte til den sidste film, den sidste studie, som jeg har lavet. Der vil jeg sige nogle flere ting om de ting, jeg her har begyndt at tale om.